fisk det der. 105 stykker, tror jeg. Du forstår ikke, hvor jeg kan godt lide noget. Ja, det er jo min stang og sådan noget her. Store. Må du se? Ja, det er over en 10'er, det der. Tror du det? Ja. Øj. Skynd dig lidt, hvis I skal se den. Og kunne bare gå udenom. Øj, min arme, mand. I skulle bare gå lige udenom. Jeg skulle have gået bagom. Er der kæmpe store, mand? Er der sindssygt? Jeg har lige gående på bagsiden, så jeg lige kan sætte stangen lidt siden. Jeg er helt færdig. Hvor er det sindssygt, det her. Ej, den går i grinene derovre. Den er fandme ikke. Jeg er nødt til at gå i åen, Jesper. Hold lige min nakke. Hold lige min nakke. Der er sindssygt dybt her. Pas nu på, mand. Den er ikke ude i, Anders. Pas nu på, der bliver lige pludselig mega dybt. Kæft, den er stor, mand. Ja, den er stor. Så du den? Ja. Oj. Hvor har du vægt og sådan noget henne? Ja, det kommer her. Nede foran saft nu i vand. Ja. Og så har vi Team Lapland samlet her. Det er fantastisk. Det er jo hele turen værd, det her. Det er ubåden. Har du sindssygt, mand? Jamen, det var den, jeg viste før. Det var der har været. Den tager lige en tur ned. Hvem skal håndlande den, Anders? Det skal jeg nok sætte til. Det var da ikke helt, der er nogen, der misser. Det er det der med det er. Problemet er, at jeg ryster hovedet, når jeg skal lande. Du skal have ordentligt fat, du. Ja, ja. Skulle jeg have taget lipgrippen med? Nej. Jeg skal ikke skade den. Nogle ryg, du stadig kan lave. Så er det med at være der. Jeg ved, det skal være det. Du skal til, hvis jeg skal tage stangen, så du kan lande den. Ja. Har du stangen, Jesper? Ja. Har du stangen, Jesper? Ja, jeg har stangen. Jeg synes, jeg skulle have sagt nej til at jeg havde stangen. Det kan jeg godt forstå. Nu er den viklet rundt om. Ja, den er nemlig. Kom så. Stangen lidt.
Hvor er den flot, mand. Sindssygt dyr, mand. Ja, den er stor, mand.